Skal jeg sige noget? Det ved jeg ikke. Vi laver ansigtsmaske. Dans ansigtsmaske. Er du klar? Ja, jeg filmer. Filmer du? Nå. Lidt natural yoghurt. Og så noget kaffe. Bare sådan en teske noget. En ske. Og så noget kakaopulver. Også bare sådan en ske. Det stikker kaffe med. Jeg kommer lidt mere i det kakao. Hvad kaffelugt. Fy for helvede. Det er noget havgryn. Hvor meget skal vi der? 1, 2. 2 havregryn. 2 havgryn. Nå ja, det er i hvert fald det, der står inde på YouTube. Men så er der sådan noget essenstilsat, det er det der naturelle, hvor der er sådan noget honning. Jeg skal bare godt i. Lækkert. Ja. Og så noget sirup. Det går huden blød. Det gør det kan jeg godt sige. Lækkert. Jeg prøvede det på min far her sidst. Det gjorde jeg faktisk. Ja. Yeah. Lækkert. Og nu har vi noget at rundt med. Så kan du gå ud og hente noget. Ja, det gør jeg. Nu gør jeg. Så skal man bare så godt skide rundt i det sådan. Det ser ulækkert ud. Det gør det faktisk, ja. Det kan godt være altid ulækkert ud, men ja, det er. Og hvis det er tyndt, så bare lidt mere havregryn. Bare på med det. Det ligner sådan noget morgenmad. Det kan min morgenmad, siger jeg bare. Ja. Lækkert. Det er jo sådan noget yoghurt med for meget havregryn. Kender du det? Det kender det godt. Eller hvad var det nu? Mælk. Mælk og cornflakes med mega meget sukker. Og så er det sådan lidt tyndt. Læks. Så er der noget kakao i. Mere kakao. Det skader ikke. Kakao er også godt. Skal vi ikke æde det? Kunne du finde på at æde det der? Du æder først. Godt nu, du får en 20'er. Gør jeg? Jeg skal få en 20'er, hvis du æder det hele. Ikke det hele. Nu skal jeg lige få den testet. Ja, vi klipper. Jeg håber ikke, den falder ned. Skal jeg starte med dig så? Ad. Du kan putte det der ansigt på. Så, skal jeg stoppe med dig? Stop. Nej, vi kan gøre det samtidig. Gør vi det bare for os selv så? Det gør Nej, vi. vi gør det. Jeg prøver. Nej, prøv at vente med mig. Ad. Har det på mine fingre. Lexi. Jeg gør det bare for os selv. Ad. Hvor jeg hader det. Eller det der har lige bagefter min ulækker. Hos næsen. Ad. Ad. Og så skal den sidde der i kvarter. Kvarter. Yes, man. Glæder mig helt vildt til nytårsaften og det nye år i det hele taget. Og jeg kan smage kaffe. Au! Kører det godt? Er I klar? Hej
til at lukke munden. Ja. Og det er koldt. Hvorfor er det så koldt? Ej, du. Og så varmt. Jeg er den bedste.